Jeg hedder Thomas Schulgård, og jeg er ansat som professor MSO på Institut for Biomedicin og Institut for Klinisk Medicin. Og jeg har min arbejdsgang og kontor og laboratorier i Barselindbygningen i Universitetsparken. Og vi vil gerne udvikle genterapi til at kurere eller behandle øjensygdomme. Og for at forstå, hvad genterapi er, jamen så skal man starte et sted, nemlig at forstå, at arvemassen, som vi har her, den afkoder nogle molekyler, som til sidst kan blive oversat til proteiner. Og det er proteiner, der gør, at vores celler præcis opfører sig, som de gør, og kan lave det, de gør. Men det, der så går galt nogle gange, det er, at der er fejl i DNA'et i arvemassen. Og ved hjælp af genterapi kan man altså tilføre nye, raske gener til erstatning af de syge gener, der nu er defekte i en celle. En anden mulighed, det er, at man kan tilføre igen noget arvemasse, men det producerer så nogle stoffer, der for eksempel kan hæmme eller fjerne stoffer, som er sygdomsfremkaldende. Så hele ideen med genterapi er, at man altså får cellerne i det her organ, og nu er det øjet, vi snakker om, man får cellerne til at producere den medicin, der skal være med til at kurere dem, i stedet for, at man gentagne gange skal tilføre medicin. Så det er vores mål, at vi vil bruge den teknologi her til at behandle øjensygdomme, som for eksempel aldersrelateret makuladegeneration, som rammer en stor del af den ældre befolkning, samt komplikationer ved diabetes, som også er hyppigt forekommende. Og med den her position, jeg nu har fået, så, og den finder jeg meget unik i det, at vi kan kombinere basal forskning med den ekspertise, der er i de kliniske miljøer, og her er det så specielt øjenafdelingen på Aarhus Universitetshospital, hvor man altså har den kliniske ekspertise. Og ved at kombinere de to ting, så håber jeg på, at vi kan bringe den her nye teknologi en lille smule tættere på sengekanten.